Hej bror. Det er blevet weekend igen, og jeg har glædet mig utroligt meget hele ugen til at lave den her video. Jeg har gået og tænkt på den i løbet af ugen og fået idéer, og imens jeg har cyklet, så lige pludselig er det bare sådan eksploderet, og jeg har bare grinet, og i virkeligheden rigtig mange gange, hvor jeg har reddet på den her bølge i ugen, så har jeg haft det perfekt. Været fuldstændig glad, fuldstændig motiveret og haft det skønt. Og så her til morgen, når jeg har planlagt, at den her video skal laves, så melder der sig en masse ting, og jeg kommer til at klokke i det på nogle måder og sådan noget der, så jeg lige pludselig finder, at jeg ikke har det perfekt. Og alligevel, så laver jeg videoen nu. Fordi, hvordan kan vi nogensinde vide det? Hvordan kan vi nogensinde gøre noget som helst, hvis alt det skal være perfekt eller lige på den ene eller anden måde, som vi i forvejen havde tænkt på, så kommer det bare ikke til at ske. Så nu laver jeg den alligevel nu. Det jeg har gået og tænkt på i ugen, det handler meget om det her med at være mand og være dreng og være menneske, fordi BroTube, det henvender sig mest til drengene. Jeg er en mand. Jeg elsker at være en mand. Det rider jeg også på lidt nogle gange. Jeg elsker det der med at føle mig modig og kraftfuld og stærk og beslutsom. Jeg læner mig også, eller hvad kan man sige? Jeg er også glad for, at jeg er bygget sådan kraftigt, ikke? Så jeg har sådan rimelig let ved at få nogle muskler på kroppen og sådan noget, selvom jeg overhovedet ikke er en bøffet en, ikke? Jeg kan også meget godt lide at have lidt hår på brystet og sådan noget der. Men alt det der, det er totalt, det er sekundært. Fordi, hvad fileren betyder det at være en mand? Ikke? Jeg elsker de der ting, sagde jeg. Ja, men der er også så mange andre ting, som jeg elsker. Nu bruger jeg bare mit eget eksempel. Jeg elsker at synge og danse og spille musik, og jeg elsker at være super følsom og snakke om følelser, og jeg elsker sådan at være kreativ og kunstnerisk og sidde og nørkle med et eller andet, måske lave nogle smykker eller et eller andet. Altså nogle ting, som ikke er så typisk mandeagtige, men som er mere sådan feminine værdier. Og det er bare min unikke kombination her, som jeg lærer at være ret glad og taknemmelig for. Vi har alle sammen vores, og du har din. Og der er nogen, som er super maskuline, som bare trives med det der rigtig mandeagtige noget i alle mulige aspekter af livet. Som altid virker modige og stærke og handlekraftige og alt sådan noget der. Og det er nogle rigtig gode værdier at have til mange ting. Men hvis ikke man har dem så meget, så er det fordi, man har nogle andre. Nogle gange kan det også være, at de kommer senere i livet. Så hvordan rummer vi det hele? Alt det der, vi er. De bløde værdier, de hårde værdier. Mod og styrke og følsomhed. Og alle de der sidefølelser, der hører med. Det rummer vi jo i at være mennesker. Lad os koge det ned til, at vi har hjerter, der banker alle sammen. Og at vi dybest set ligner hinanden. Uanset hvad for et køn, vi har. Uanset hvad for en seksualitet vi har, uanset hvad vi kan lide at gøre, og for noget tøj vi kan lide at tage på, eller hvad vi laver i fritiden. Whatever. Og det er nemt nok at sige, det fandt jeg ud af, det er nemt nok at sige, at der skal være plads til alle. Der er plads til alle. Alle er okay, som de er. Men det jeg jo så fandt ud af, fordi jeg har altid sagt det der, men det jeg fandt ud af, det var, at desværre, det der kan være svært, og det er, hvor kunsten er, det er at lade det gælde os selv. Og sige, jeg er god nok, som jeg er. Alt det der, som jeg gør, som jeg ikke ser andre gøre, og som jeg måske er lidt usikker omkring, alt det der er okay. Selv det, jeg skammer mig over, det, jeg synes er svært, det er okay. Og det handler ikke nødvendigvis om, at det skal være okay, at man gør dårlige ting i sit liv, men det handler om at acceptere, hvem man er, og hvor det kommer fra, sådan så vi kan gøre noget ved det, og blive bedre. Så det ender med sådan et ord, som jeg har brugt i mandesammenhæng før, og det er mod. I virkeligheden så synes jeg, mod er totalt et menneskeord.
Fordi det har intet som helst at gøre med, om vi er mænd eller kvinder eller noget som helst. Vi har alle sammen brug for mod. Og især hvis vi har levet lidt i skyggen af, hvem vi er, så har vi brug for mod til at bryde ud. Jeg manglede selv mod. Altid. Men det begyndte at komme til mig. Jeg har mod til at åbne op og tale til dig sådan her. Og være fuldstændig ligeglad med, hvad folk synes om mig. Åbne hjertet lidt, så kommer modet, så strømmer det ud i kroppen. Og det kan du roligt lade det gøre. Fordi du er dejlig, ligesom du er. Din krop er god, dit sind er godt. Alt det der, det er ligesom det skal være. Vi skal ikke løbe fra de ting, vi gør galt i verden. Jeg har selv gjort masser af ting galt, selv i dag. Men jeg laver videoen her alligevel, ligesom jeg sagde i starten. Fordi det er vigtigt at få den ud. Vi er, som vi er, og vi er så værdige til kærlighed. Så lad os være modige, lad os kultivere det her mod i os. Og være dem, vi er, og elske os selv med alt, hvad vi er, uanset hvad vi har lyst til. For når vi er os selv, når vi gør det, vi elsker, og når vi er dem, som vi elsker, så kommer vi også til at tiltrække det i vores liv, som vi i virkeligheden ønsker os at have brug for. Også hvis det en dag skal være en partner. Så nu er det blevet overraskelsestid. Så nu skal du se en bror folde sig ud. Så spænd sælen. Vi ses. Ha' det godt. Hej. Them downtown, the general come roll, swing up your big bad sound. Nothing ever come down, go never. I know me alone, go burning like a fire. The general come round, oh Lord, like father, like son. The general a pass through. Give me a little space, make me dally pass you. I'm in a afraid figure, grab up the mic and slow. Come be steaming up like a high tall stew. General, you want see a general, you know. First class DJ, my well phenomenon. I'm a ram up when they dance with microphone in a me hand. But if a real general, Selassie, you're the only one I listen, Selassie. I conquering lion, from the land of King Solomon. Reign and rule over Ethiopian. Reign with the living, cause the covenant more than the dwellings of Jacob and Abraham. So the Lord God love it, holy Mount Zion. From Queen of Sheba comes David II. Go notify the Vatican and go tell the people up to home. And the one them downtown, the general come roll roll. Swing up your big bad sound. Nothing ever come down no. I know me alone no. Burning like a fire. The general come round. General come around, come around, come round, come round. Now make me wait when me come for me crown. He city act like a Kingston town. Zion a burn like a sun. Up your big bad sound. Up your big bad sound. Nothing ever come down, go. Never come down. I know me alone, go. I know me alone. Burning like a fire. Burning. General come round. Never let me tell Goliath, say I riot when me step in. When me dip on me, come up.
up and then me coffee, man, me coffee, me my dizzy and I stack up on the ground and me like